Velkommen til CPR Web og til denne video om ret fortryd. Alle hændelser starter med en initiering, som du ser her. Indtast personnummer og vælg den oplysningstype, du søger. Hvis du ønsker at se alt, hvad der tidligere har været registreret på personen af denne oplysningstype, kan du vælge Inkluder ret fortryd-rækker. Klik OK for at fortsætte. Øverst på siden ser du personens stamdata, det vil sige personnummer, navn, køn, alder med mere. Her får du overblik over personens nuværende og tidligere statsborgerret. Klik på Tilføj tidligere, hvis du skal registrere data tilbage i tiden, som ikke er på oversigten i forvejen. Klik på ikonet for ret for at rette en registrering. Det vil tage dig direkte til en indberetning. Klik på ikonet for Fortryd, hvis du vil fortryde en registrering. Du vil altid blive spurgt, om du er sikker, inden handlingen gennemføres. Når du har ændret en registrering, får du en kvittering. Her får du at vide, at registreringen er gennemført. Du kan også se stamdata for den person, du har ændret information om. Til venstre finder du Indberet ny. Den kan du bruge, hvis du skal registrere samme hændelse igen, men med en anden person og med anden data. Til højre finder du Luk-knappen. Den lukker kvitteringen og tager dig tilbage til startsiden. Find flere hjælpevideoer til CPR Web ved at gå til menupunktet Tjenester og dernæst Support. God fornøjelse med CPR Web.